det er ikke lige meget, hvor man smider med. Nu sidder I derhjemme sammen med Frederik. Skal vi hente den der stol for høj der? Jamen, det kan du bare gøre. Lige et øjeblik. Det er der har billeder. Kom, skal der have mad? Var der søde til sådan en samtale? Det var også ham, der har taget og billedet. Hvad er det? Hej! Hej! Hvad er det, du siger? Nej, ikke noget! Nu har jeg det med på bånd. Nej, der har vi ikke slettet lige igen. Det er meget afslørende. Det er afsløret. Ja. Sådan. Han kendte jeg slet ikke. Det var dengang, du ikke kunne skøtte din mor. Du hang altid over med. Det var det. Og Brian, Hej, Patrick. hvad laver du? Jeg... Ja. Du er også klar. Ja. Jeg har aldrig set nogen bare. Ja, hun har fæser altid. Ja, du da også. Nej, så gør jeg aldrig. Jeg er der også. Jeg kan aldrig finde på. Babydreng. Se, Se, Rikke har. det er da meget sjovt at lave med det. Hej. Hov. Filmer du ham? Løb noget Petra. Tænder. Hvad er på næsen? Jeg bider dig i næsen. Jeg var fingrene op. Og de kan bare komme langt. Nej, hvor skal vi? Giv mig en flad. Giv mig en flad. Nej, Rasmus, stop så. Det er okay. Så kan han lære det. Nej, bælter. Annette, har du gæstdreng? Christina, og hvem fik skylden for, at han blev fuld? Det gjorde jeg. Nej, jeg gjorde ikke. Jeg stod over ham. Det er også lige meget. Du har stået og set, hvor meget der er brugt. Jeg så med Mette, der fik skylden. Altså, en eller anden skulle jo have skylden for, at han blev fuld, ikke? Jeg vil ikke sige, hvad det er. Dejligt. Au, for helvede, Fie. Du skulle da også knække. Hej!
Jamen, jeg gjorde lige det der. Væk med dig, mand. Kejle er det. Det er sådan et problem, at bolden også skal de slå. Jeg ved ikke, hvad det Jeg tror nok, vi skal have forbindingerne frem, du. Vi vil gerne vide, hvad den kejle skal. Den sidste kejle, hvad vil det sige? Ikke? Nej, Nej, det er den sidste kejle. Du må også selv nå, du skal melde dig. Faster, kom så. Sig 1, 2, 1, 2, så er der 2 hold op. jeg kan heller ikke løbe. Og jeg kan heller ikke. Du er den sidste kejle. Det er der ikke nogen af jer, der er. Dårlige forældre. Ja, jeg er med på den sidste kejle. Så gå rundt til folk og sige 1, 2, 1, 2, så er det. Ja, det er rigtigt. Jeg skal bare blive stået. Ja, altså, eller jo en Brian, du skal ikke bare stå der. Du skal ikke. Jeg skal have det med på film. Det er for at være bad. I får ikke lov til en dødt. Nej, jeg går sgu herind og sætter mig. Nej, Lise, du skal ikke sætte dig ned. Du skal ud og døve. Nej, jeg vil ikke. Toast. Det skal bare fra toastet derhen. Lise er etter. Du er 2. Og. Hvem er 1? Jeg er fotograf. Hvad er jeg? Ja, det ved jeg. Hvor er marken henne? Det er der, hvor maskinerne er. Ude. Sejlerne sætter sig ned. Ja, rolig nu. Ikke? Er du med i spillet, Jeanette? Hvor skal jeg hen? Etter, de er inde, de skal slå. Nej, men vi er flere mennesker, der kan hjælpe dig op. Dem, der har børn, må have 4 døde. I må kun have 2. Kom så ned på nakken. Ja, du gør ja. Ja, det tror jeg fandme. Nu tager de rundt med ånder. Nej, det var vi ikke forberedt på, det der. Lone! Lone! Kom så, Flips. Lone! Næste gang, så er det på den. Ha ha ha!